har taget folket med dig tilbage. Jeg er begejstret. Det er fedt. Vi kan igen mødes ansigt til ansigt. Vi kan se hinanden i øjnene. Tale sammen. I nuet en stund, så står vi sammen, sådan som vi gør nu. Og hvad er det bæredygtig energi er? Det er jo energi, der bliver ved med at give. Trapper faktor. Jeg er ikke Svend Auken, jeg er mere Svend Sved fra de grønne slagter. Var jo stort set alle enige, det eneste der forudså, det her ville ske. Folkemødet er med til at fejre vores demokrati. Jeg synes, at vi har haft et helt fantastisk folkemøde. Det er en befrielse, at vi kan mødes på den her måde igen.